Her vil jeg vise, hvordan man åbner for et Zuoya GMK 67 keyboard case, som altså er i 65% størrelse. Det første du skal gøre er at løfte den her runde knap til volumen helt af. Herefter skal du bruge en keycap puller og en switch puller til at tage nogle af tasterne af med. Jeg vil anbefale, at du starter med at fjerne tast 4, 5, 6, 9, 0 og spørgsmålstegn for at du kan få fat i rammen og skubbe den af. Her kom switchen allerede med op, så det sparer os bare lidt arbejde. Nu har du adgang til, at du kan tage fat her og skubbe rammen op. Og den løfter sig med det samme her. Det siger nogle lidt uhyggelige høje kliklyde, men det er altså helt meningen, det gør ikke noget. Hvis du har problemer med at få skubbet casen af ved kun at fjerne de her taster, så kan du altid fjerne nogle flere af dem, der sidder rundt i kanten for at kunne få bedre fat i rammen her. Nu har du altså fået åbnet caset, og du har adgang til PCB-bordet. Du kan inspicere på undersiden, hvis du skal kigge efter fejl, eller du måske bare vil modde dit keyboard. Så er det altså sådan her, man åbner det. For at sætte caset på igen, så trykker du det bare egentlig ned på plads, og klikker det godt på plads. Så er det bare at sætte switches og keycaps på igen. Og husk den lille volumenknap, der også skal sættes på igen. Sådan. Så nemt er det altså at skille Zuoya GMK 67 keyboard caset ad.